Programmet præsenteres af Viaplay. Eller som jeg kalder det, Big Guns TV. Velkommen til Films TV. Vi er i dag taget til gallepremiere på The Secret Life of Walter Mitty, en film, som både er instrueret af Ben Stiller og også har ham i hovedrollen. Det er historien om en mand, som dagdrømmer sig hen til fjerne verdener, når han synes, livet bliver lige lovligt kedeligt. Og derfor vil vi også spørge dagens gæster, hvor de dagdrømmer sig hen, når de keder sig. Okay, well, I haven't really been anywhere noteworthy or mentionable. Have you done anything noteworthy or mentionable? Hello? You still there? Can you hang on a second? Go, go, go! Get out! Get out! She's gonna blow! Go! Go! Chips! Over here! Chips! Thank you! How'd you know about the building? I heard barking. Thought I smelled gas. Oh, I hope it's okay. I engineered a prosthesis for Chips while I was sprinting down the stairwell. Little hip joint assembly with a drop ring lock and an anterior pelvic band. God, you're noteworthy! I just live by the ABCs. Adventurous, brave, creative. That's everything I want in a man. My man. Hey, my man, you still there? Hey. Jeg har både grinet og grædet, og ja, men det er en meget, meget fantastisk film. Den er rigtig dejlig. Og så synes jeg bare, at den får en til at tænke over, hvor vigtigt det i virkeligheden er, at man husker at gribe chancen, når den er der. Fordi jeg tror, vi er alt for gode desværre til at lade de der chancer forbipassere. Og jeg tror ikke, vi får så mange af dem her i livet, så det er noget med at gribe den, når de er der. Du vil lige høre, er det okay, hvis jeg, Ben, stiller dig nogle spørgsmål? Den er fanget. Det er i orden. Er det okay, hvis jeg, Ben, stiller dig nogle spørgsmål? Det må du gerne. Okay. Ej, undskyld, det var en dårlig joke. Det var temmelig plat. Du fyrer bare løs, Jørgen. Det er okay. Skide godt. Fantastisk. Ja. Det er synd, at du ikke løber væk efter den platte joke. Ja. En joke, af. Skat. Ben Stiller. Sten Biller. Ja. Sten Biller. Sten Bilney. Fantastisk. Han er ikke specielt min yndlings skuespiller, men jeg synes, at her spiller han anderledes. Så jeg glæder mig til at se, at han spiller anderledes, i stedet for den typiske rolle, som altså, vi plejer at se ham. Jeg har rigtig meget høj forventninger. Han ser rigtig godt ud og sådan der. Han er pisselækker og sådan noget der. 91 og muskuløs, 4 og sådan noget. I den alder, han er i, så han ser rigtig godt ud. Og han er pisse sjov. Ja. Er han muskuløs? Er han ikke det? Den her film handler jo meget om en mand, der sådan dagdrømmer sig hen til sådan fjerne verdener, når han synes, livet bliver sådan lidt kedeligt og trivielt. Er der nogle særlige steder, du sådan dagdrømmer dig hen, når du sådan keder dig? Det kan jeg forestille mig, at man nogle gange gør sådan i politik også. Ja, det kan ske. Det kan ske. Fordi vi vil faktisk rigtig gerne have svar på de... Mine dagdrømme, det altså, ja, jeg må nok indrømme, at de har ikke ændret sig så meget fra dengang jeg var dreng. Altså, det, så er det sådan noget med, at man er supermand og sådan nogle ting. Det er stadigvæk, jeg synes, det er det samme tema, det kører i. Altså, det har ikke ændret sig så meget. Det vil jeg godt stå ved og indrømme. Jamen, så tror jeg dagdrømmer mig lidt væk på en ferie, jeg skal på her om 14 dage. Men mit dagdrømmeri, det er simpelthen i et studie eller et øvelokale, hvor jeg har hele tiden i hele verden, og hvor jeg bare kan stå simpelthen bare og blamme mig ud i et eller andet fedt bassriff eller sidde og spille trommer. Det er min dagdrøm. Der er jo desværre ikke så mange sportsfilm om kuglestød, og det er jo sådan en af de sådan, sportssanger, der er lidt blevet omstødt. Ja, det er jo lidt ærgerligt, altså. Ja, det er jo et markedsvilkår, det kan jeg sagtens leve med. Det skyldes jo, at det ikke har den helt store fanbase. Sådan er det jo, så bliver der ikke lavet film om det, men man kan sige, jeg lavede aldrig kuglestød for at blive berømt. Så skulle jeg nok have valgt en anden sport, men jeg nød det meget. Man kunne ellers lave en komedie, der både var kugleskør og stødende. Det kører for dig i dag. Det... Har du nogensinde fået at vide, hvor sindssygt meget du egentlig ligner Fox Mulder fra X-Files? Ja, det får jeg. Fik da specielt, da han var helt oppe at køre, så fik jeg det at vide flere gange om dagen. Er det rigtigt? Ej, nu håber jeg ellers sige, det var noget, jeg selv lige havde. Det er helt utroligt, men jeg får det at vide flere gange om dagen. Nu er det jo lang tid siden. Det var ført en rigtig god serie. Og ikke for, det er ikke fordi, der var nogen similarities, men altså, det fik jeg at vide. Når jeg gik på gaden, så nogle gange, hvis jeg var udlandet, så troede de, at jeg var ham. Det er løgn, altså det er simpelthen sindssygt, ikke? Så bliver du nødt til lige at høre, når nu du er model, kan du lave Blue Steel for os? Ja, det kan jeg godt. Smukt, ikke nu? Magnum. Er vi klar?
Altså, jeg øver dem faktisk nogle gange om morgenen, så sætter jeg foran spejlet. Man kan mærke stålet rejse sig, når man går i gang med det der. Gennemsyrer kroppen simpelthen. Ja, den tager lang tid at formatere frem i sig. Altså, det er en længere proces, så det tager meget øvelse. Sorry for bombing your face. I love mysteries. There's parts you think can't connect, and then in the end they do. Life is about courage and going into the unknown. Husk, at du kan finde alle vores tidligere Films TV-udsendelser på Films under Films TV-fanebladet, og også på videovideo.dk, i iTunes og via vores gratis video-video-app.